Hej så folkens, og velkommen til endnu en caseåbning. I den her caseåbning, der skal vi åbne Phoenix-kasser. Ja, så det skal nok blive spændende. Det er 10 kasser igen, ja. Ikke. Det er et utroligt grimt våben. Den er jeg ikke så glad for. Ja. Hvis man hed Benny One, så var man glad for det, men det gør jeg desværre ikke. Ikke igen. Jeg har en anelse om, at vi ikke får noget i dag. Fordi vi jo gode ting sidste gang. Så... Skal i hvert fald... Redline kan jeg også godt tænke mig på. Det var også super fedt. Det var ikke for noget som over, man. What the fuck? What the fuck? Hold kæft, hvor er det fedt. Nej. Hvad er den? Kampfinished. Jeg ved ikke, hvad den er værd. What the fuck, man? Det er ikke så meget, men det er fint nok. Det er fedt. Jeg er i hvert fald glad for den. Super. Hvad så? Så har vi 5 kasser tilbage. Hvis vi får en kniv, ligesom i går nu, så skriger jeg. Og alligevel ikke, fordi at den der så er ret fed. Ja. Kom nu. Jeg tror sgu ikke vi får mere, men jeg tror faktisk vi laver en giveaway med den her. Den 13. april kan vi lave den. Må vi lige se. Det kan være, jeg lægger en video op om deltagelse, så... Okay, sidste. Lord Gaben, please, Lord Gaben, you are the man. Impulse more. Nå, det var det vi fik. Fængende awesome op. Ja, så prøv lige, så må vi jo se. Jeg tror vi åbner Chrome, alligevel ikke, jeg ved sgu ikke om det er Chrome-kasse vi åbner næste gang, jeg ved ikke, tror jeg ikke. Nå, det må vi jo se på. Husk at like og subscribe og skriv hvad for nogle kasser I godt vil se mig åbne næste video. Hvis I når det inden jeg selv gør det, haha.